hvad? Og nu har vi lige kørt galt. Vi lige har ramt en bil. Så vi er sådan en Karen lige nu. Okay, venner. Hej. See my rings. Wow. Okay, guys. I dag er det sidste skoledag. Så vi skal gøre os klar. Get ready with me. Goofy edition. Nå, anyways. Jeg skal have min kammerater med, og så skal jeg have mit udklædningstøj på. Men anyways, jeg har, det her på nu, det er et par shorts og en t-shirt, fordi det bliver koldt. Så jeg tager bare mit udklædningstøj udenpå. Og det jeg har, det er, jeg matcher med to af mine andre venner. Top Gun og guys, jeg tror ikke, jeg har så lang tid. Jeg skal være over på skolen 7:45, og klokken er 7:18, så det er jo godt. Jeg har aftalt, nu jeg mødes med Sofia ved et kryds, fordi jeg gider ikke gøre selv. Så ja. Vi tager vores kostyme på nu. Vi tager det her kostyme på nu, og det bliver en transition. Oh ja. Yeah. Oh! Så fik vi det på. Jeg føler mig som en grøn sækkartofler. Oh ja. Yeah. Det andet jeg skal med, det er mit karameller. Jeg tror faktisk, jeg har 5 kilo her. Hvad laver I? Hej. Okay, anyways. Jeg opdaterer jer, når jeg skal til at gå. Hej! Nu er jeg genforenet med Sofia. Hej. Hej. Nå, hvad skal vi? Kan du fortælle? Vi skal op og spise morgenmad. Ja, først skulle vi lige mødes med Kikken med alle de andre. Nej, vi lader så stå der. Kan du se ham? Kan du se ham? Ej, han skal være med i den her vlog her. Vilas, han har tænkt Winky. Nej. Nej, hvad nu den hedder? Hello. Guys, vi optager, når vi går op på skolen. Og så filmer du sådan, om der sådan er, at de står udenfor. Ja. Ej, det var godt, jeg ikke valgte at være fri. Jeg tror, det var lidt holdt. Jeg har heller ikke. Bye. Okay, guys. Vi er på vej hen til skolen nu. Ikke også? Så vi filmer, hvad det næste klip bliver. Eller når vi er ved at være der. Okay? Okay. Jesus! Vi leger bare, det varmt. Ja, mega varmt. Sofia, det er 30 grader. Ej, f**k, der er mange guys. What the f**k? Hvorfor er der så mange? Jeg går 700 på skolen. Hvorfor er der så mange? Guys, are you blown away? What the f**k? What the f**k? Jesus! Holy f***! F***! Ej, jeg kan ikke det her! Jeg glæder mig til, at vi skal have kasse i kassen. Hvad synes I om det her? 1 ud af 10? 10 ud af 10. Nu skal vi hvad? Vi skal? Lærerværelse, morgenmad til. Ja, vi skal spise på lærerværelset. Super. Okay, vi har fået vores mad. Food. Ej, oh my god! Hej, Elian! Lige lidt mere. Holy motherfucker. Bedste dag i dag er det sidste skoledag for 9.x. Hopla, hopla. Oh my god.
Oh ja. Yeah. Sådan rigtig safari sugehunter. Har I glædet jer? Nej. Oh, der er jeg faktisk. Det jeg har jeg faktisk. Nej, bukserne. Det har jeg faktisk. Hvad er det? Fuck, til hvis der er noget, der er gået galt. Hvorfor er det så ægget? Nej! Hvorfor er det så ægget? Ja. Hvorfor? Vi burde stå sådan her. Man kunne ikke se en skid på den der skærm. Vi opser priser på pladsen. Hvad skal vi? Skal vi hoppe og sige Colorun og noget vandkamp og fodbold. Ja. Yes, vi er blevet lige powdered. Lille! Lille! Har I mig hård lige nu? Eller kan jeg se, at vi kommer til at rødhård? Du er her, her og her. Hvordan fucker du så på sokkerne? Ja. Dang. Colorun. Der er nogen, der bliver banket. Aha! Aha! Vi har lavet vandkamp. Ja, vi er færdige med alt her på skolen. Det er også helt gennemlæg. Ej, det er ikke sjovt. Jeg er hjemme nu, og vi skal klæde om til noget mere sådan
rigtig tøjagtigt tage på resten af dagen. Så jeg har også lige været bad, fordi alt der lort skudder mit hår. Alt der pulver, der vil kaste mig. Moisturizer. Mine læber er fucked. Okay, prøv at se. Så jeg prøver at lave et outfit, fordi jeg føler, at det er dag, hvor jeg skal bruge mine skills. Selvom jeg ikke har nogen skills. Med pigerne her lige om lidt, så skal vi tage en bus ind til Fælledparken, hvor alle er. Og jeg ved ikke, hvorfor det er sådan et populært sted, men anyways. Så jeg opdaterer, når at jeg er mødes med dem. Okay guys, jeg har mødtes okay. med... Sofia, Alvin og Albert er på eventyr inde i Fælledparken for at for at finde de andre fra vores klasse, og vi er bange for, at vi ikke kan finde dem, og der er sygt mange mennesker. Vi har sikkert voldtaget på vej derhen. Og stukket ned med en kniv. Yeah. Okay guys, vi opdaterer, når vi har fundet nogle mennesker. Oh yeah! Oh, listen to it on Spotify today! DJ Zig Zag! Ja. Jeg er hemmelig spion på hele tiden, så jeg har bare fundet mig. Ja, hvem er dig? Anne, har du ude opdateret nok? Hvad synes du om det her bullshit? Er det sådan ikke vildt? Det er fucking røv! Det er virkelig det her, Sofia Mille er her. Mille hvem? Mille. How boring is the shit? Vi kan ikke være den her. Jeg synes faktisk, det er fint bare så. Kan du ikke lige tage uno, fordi jeg har lyst til at spille? Det er jeg ikke. Jeg vil ikke, jeg okay, hvis der kun er nogen, der vil spille med. Vil du spille, eller hvad? Ej, hvor er I kedelige. Ej, hvor er I kedelige. Okay, vloggen. Klokken er 16.15. Røde august. 16.15. Og Fælledparken har været lort. Pissekedeligt. Hallo, jeg har været her. Pissekedeligt. Vi lader søen kaste op i forhånden. Vi er alt på indestud, der er stået banget. Må lige snakke. Hallo, jeg så nogen bræk, så. Vi går her. Jeg skal lige sige nej. Gå her, ikke? Hvis vi går her. Disgusting. Okay guys, vi er i en bus, ikke? Døren virker ikke, man må ikke løbe i bussen, og nu er vi lige kørt galt. Vi lige har ramt en bil. Sofia, hun er sådan helt interested. Sofia er sådan Karen lige nu. I dag skal jeg lige vise jer, hvordan man scorer nogle piger. Se, du siger, hvis vi siger, at du er en pige, så kommer op og siger, hvad så der? Og så... Hvad venter de i bus? Hashtag Bidu. Hallo, Alvin, du får lige noget spicy her. This is my homie. His name Obama. Det er lidt spændende her. Ej, hvorfor kan han blive en hulsemand? Stop. Ej, han er kvart. Jeg må have pænt. Ej, stop jer selv. What the fuck? Du er altid noget, sådan en bussen, ikke? Nej. Jeg så det ikke. Jeg vil gerne have nogle vidner, hvis der er nogen, der vil. Jeg ved ikke, om jeg tør at sidde den her side længere. Nej, okay. Det er ikke ligesom, vi vender på hovedet. Ej, vent. Så today, we are filming a go-blog. Eller et eller andet. What the fuck? Oh my god. Hvordan får man åbent den her? Okay, vi har fået et virkelig pænt frugtbord, og de andre er blevet stjålet af dem der. Så, yes. Åh, oh, sådan der. Jakob. Åh, hej alle sammen, og velkommen til den her... Prøv, hvis jeg er dum. Sådan der. Hej alle sammen. Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag er vi hjemme hos Asger. I ved godt, hvad vi allerede har lavet i forvejen. Og så er der de der bag. De der emo-børn. Emo-børn, det er lige det, de er. Vi skal spise sandwich. Ej, jeg glæder mig så meget. Jeg synes, og efter det, så er der fest i August kolonihavehus. Det ligger udenfor i køen. Eller i telt, hvor der ikke er varmelamper. Jeg burde være kameramand. Du filmer stadig det samme. Ej, jeg hader. Og vi ved, at vi har haft en rigtig god dag i dag, guys. Det er så koldt.
Oh, good. 11 total nice. We got something to eat. Se, den her sandwich, den har kostet 40 kroner. Så nu sidder vi bare. Så. Hun hater på dig. Hvordan kan man have faktisk kun lige? Hvad siger du til det? Jeg har ikke en kommentar, altså jeg måtte ikke. Vent, Alvin. Okay guys, jeg er på vej over til bussen. Jeg har lige været hjemme og skiftet til noget andet tøj, fordi nu skal vi videre. Igen. Så nu tager jeg bussen hen til August sammen med nogle andre mennesker, som jeg møder i bussen. Så jeg må bare vente og så se, hvad fanden der sker. Og hopefully bussen ikke går galt igen, fordi det var fandme wild. Peace y'all. Okay, anyways. Hvad er det? Klokken er været, Alberte. Hvad fik du skidt? 23.49, ja, ja. Det var jo sygt her. Okay. Ja. Vi er kommet til den her fest der. Ja, og det er særlig sjovt. Folk er derude, og så er der nogen derude. Det er ikke særlig sjovt. Jamen, det er fint nok. Vi ved bare ikke, hvad vi skal lave. Det er fint nok. Vi opdaterer, hvis vi finder ud af, hvad vi skal lave. Ja. Vi tager bussen 23.50 hjem. Hallo venner. Mig og Albert, vi er gået tidligt hjem, fordi vi er boring. Så nu går vi på Circle K, og så skal vi have noget midnight snack.